Lucy. Og der igen et giftigt boldtag fra Brøndby, og så skal jo sammen med Akadas, der gør det til 1-0, og det gør han også. 1-0. Og fantastisk aktion, må vi også sige. Brøndby rent faktisk udspillet. Osama vælger rent faktisk den vanskelige løsning. Og det er en glad mand. Det er en glad mand, som tager en veritabel æresrunde ud og fremhæver logoet på AGF-trøjen. Og det er altså en mand, der får mere og mere medvind, jo længere vi kommer frem i foråret. Den har vi aktionen fra før. Fejlpasning af AGF. God pasning ind centralt her. Og den her detalje fra Arne Gudjonsson. Og her skal Osama rent faktisk sparke. Vælger den svære løsning tilbage i banen. Og jeg tror også, det er for frisparket. Olsen trykker jeg løfter den. Og det der, fantastisk. Det er da et helt vanvittigt mål, som han sætter ind. Martin Jørgensen, elegant, følsomt, regner over muren, som var placeret rigtigt ellers, men hold da op for et frispark, han får sådan ind der, og Auskabanus, han er rasende. 2-0. Helt fortjent. Og jeg sagde det ved indledte kampen, at hvilken bedre måde at afslutte en stor dag i europæisk fodbold på end en kamp her i Aarhus. Det har været underholdende, det vi har været vidne til indtil videre. Og det her mål her. Kinnock. Kondeli. Ja. En vælget brag. God trussel der. Dykker faktisk nærmest også. Klokke rent spark. Og så er der altså kapløb. Kasper Slot kommer først i det. Kasper Slot. Og der bliver det til 3-0. Brøndby fanget totalt på hælene. Og hans første sæsonmål i for 20-årige Kasper Slot, som var på ugen. Og som sætter i gang i både rundmusikken og juledansen her. Ser bolden her. Her starter Kasper Slot og kommer ind i billedet. Og jeg sagde egentlig, at han skal køre mod mål. Men den kommer næsten lidt ned i fart. Norucci kommer også til, at det kom lidt af. Men det lange hjørne, det havde han fået øje på. Faktisk et rigtig godt mål. Aften afgrunden ser på kanalen med fodboldlydenfilter. Her gode kombinationer fra AGF. Og de får altså også gode plads at arbejde på, må man sige. Kravlund. Det er nu et langskud fra Martin Jørgensen. Oi. Og nu er det ved at blive en vane. Han trykker ind fra den distance. Ja, fantastisk langskudsmål. Og Martin Jørgensen på den her lidt lundende, hyggende måde, han har at gøre tingene på. Herfra, det er altså ud fra 30 meter. Og Nicolai Agger. Det er Thyssen, som finder Agger igen. Agger kommer til baglinjen. Det bliver spids for Nicolai Agger. Den lever endnu. Og det gør den også med et mål til Brøndby. Sæt ind i Jens Larsen. Og det gode er Steffen Rassen. Du går lidt på mellem. Han er hurtigt op igen. Men er væk inden for målet. Og se, hvor Struje Larsen kan beherske. Jeg må også huske på, at man kan runde hele den her fodbolddag af med en gang. Fodbold uden filter. Og nu leder sig Carsten Værøv. Jeg ved ikke, om man diskuterer Brøndby, men der er formentlig nogle spændende ting på tapetet der. Kravlund, godt spillet. Og trilles nærmest efter behaget af manden, som i den grad har præget denne eftermiddag og aften. Osama Akadas. Vi ser, hvad René Jonsen bliver fanget lidt ud af firekædens baglinje. Og den her fra Gravlund hjemme bagom om støttebenene nærmest ind til Osama. Tager et træk. Og jeg tror med toen over det lange hjørne. Og fem mål ind bag Tørnes. Han har ikke haft skyggende chance.